Når I skal udarbejde jeres kemisk risikovurdering, kan I med fordel anvende EG SafeNet kemistyring. EG SafeNet er vores alt-i-en administrationsløsning til arbejdet med alle former for arbejdsmiljø, lige fra kemistyring og arbejdsskader til forsikring og kursusadministration. Her er tre gode grunde til at bruge EG SafeNet kemistyring, når I skal udarbejde jeres kemisk risikovurdering. I får systematiseret og samlet alle arbejdsmiljøopgaver og data i samme system. EG SafeNet kemistyring er overskuelig og kan bruges af alle uden særlige forudsætninger. EG SafeNet understøtter kemisk risikovurdering af kemikalier, arbejdsprocesser og kan oprette arbejdspladsinstruktioner og hjælper jer med at overholde alle regler og krav til den kemiske risikovurdering. Vi vil gerne vise dig løsningen og fortælle meget mere, så kontakt os i dag og book en demo.